Så endelig kom vi ind. Er det Olympia, eller hvad? Er det det, vi skal have? Ja, det er så. Jeg skal noget med Olympia. Nu spiller vi Block Again lige før. Jeg har ikke sat mit skin-tip på... Sådan der. Strong. Jeg tror, du havde på min skærm faktisk. Jeg havde mit... Nå nej, ja, altså... Skinnet til min character var der, men det var til min radar, jeg tænkte på. Nej, Pirate det er ikke level 10, dude. Hvad er det så? Der står bare en Steam Store. Det ligner næsten Blitzcrank. Sådan ud fra billedet. Det har vi jo næsten set, har vi ikke? Har vi set det? Ja, det gør det. En match, dog. Hvad mener du? Jeg ved ikke, hvad han siger. Ja. Det kunne betyde mange ting, det der. Ja, det kunne det. Spørgsmålet om det var Q-time, eller sådan. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke rigtig, om jeg bryder mig om så mange sergeants. Hvad er det? Det var ikke, jeg har også spillet mig om der. Det tror jeg også, jeg har. Barbecue yesterday. Ja, snakke. Pisse hyggeligt. Hvorfor er det folk ikke har blokket ind? Ja, det er også primært, det må kun være modstanderholdet, der ikke kan blokke ind. Blok det ind. Så smadrer vi dem bare endnu mere, fordi de er så langsomme. 5, 4, 3, 2, 1, loading screen. Ja. Antiklimatisk. Men heldigvis går det hurtigt. Det er det bedste ved det spil her, det er loading screen. Det går også stærkt. Virkelig, nogle gange. Eller det plejer at gå hurtigt, men de der to derovre, de er åbenbart en lommeregner at spille på. Den nederste har det i hvert fald. Den nederste? Nå, de to den nederste. Eliza gik rimelig hurtigt. Og det her, det var endda en langsom loading screen, det er så imponerende der. Det er virkelig, vi har virkelig fået det optimeret, Jørgen. Problemet er, at så får man det bare dårligt med alle andre spils loading screen. Incognito trying to. Der er en, der snakker. Awkward. Kan jeg ikke disable ham? Jo, du kan mute den inde i chatten. Hvis du holder tabben, så kan du klikke på... Det kan jeg så. Det gør jeg lige. Jeg gider ikke høre på dem. Nej, jeg kan forstå. Trælse typer. Laver du kæmpe hul? Cogwheel, you should help Sarge. Virkelig? Stop! Jeg har da muted ham. Okay. Man kan mute chatten. Det er chat, man muter der, så man skal derover for at mute den. Hvem var det af dem, der snakkede? Jeg tror, det er B-Mikes. Special ability available. Nice. Ja. Hvem er det? Ja, det er selvfølgelig mig. Jeg er den eneste. Ja, hvad du skal hjælpe mig. Det virker jeg graver. Er du i tvivl om, hvad jeg laver? Ja, okay, selvfølgelig. Står du grav? Hvor fanden graver du? Happy emotion. Jeg er jo glad for, at han gerne vil have, at jeg skal have så meget hjælp. Jeg skal nok klare den selv, eller så. Nej, Jeg har bomber jo. Jeg kan også smide et mortar. Problemet er bare, at det rammer over alt. Ja, det er slet ikke træfsikkert overhovedet. Nej, hvor er det foran? Therefore, I am. Ja. Skal jeg tage den hele vejen hen med noget? Ja, præcis. Over det bag og så. Okay. Så tager jeg næste række. Der er der to der, så springer jeg. Ja. Jeg har en skål, så. Graver den på en anden måde, eller? Nej, det tror jeg sgu ikke. Det kunne være sejt, hvis den lige sådan tog dobbelt eller sådan noget. De kunne faktisk godt gøre sådan en grad hurtigere, når det sådan er en specialitet. Det må nok det her til at starte med.
Skal vi bare have sluppet det fri. Release til Kraken. Er det bredt nok? Ej, det ved jeg ikke. Så de ikke bare hopper henover? Eller så laver vi det bredere. Ja, eller så må vi tage noget af broen. Det er en solid taktik, det her var så for at have hul. Jeg tager de to næsten af os. Jeg begynder lige på den anden igen, så det er kun fjern lidt. Og jeg ramte noget metal nu. Jeg troede... det må selvfølgelig være. Jeg ved ikke, der er ikke kun ved kåren, der er også nogle steder. Ja, det er virkelig ude. Skal vi fjerne bunden nu? Det er godt. I og med, at jeg ikke rigtig kan grave længere ned over det hele. Men vi kommer jo så ikke til at kan fjerne den helt inde nu. Det vil gøre tingene noget mere besværligt. Vi kan ikke gå på den der halve blok. Er du i gang ned nu? Ja. Kravler rundt i mudder. Det er så et spids, kan de være. Og mig. Men Der er det er jo så. 60 minutter. Som far så søn. Ja. Jeg er ikke noget med, hvis han vil bare. Cool type. Lidt destruktiv. Jeg skulle lige så sige, at han sådan til virkeligheden, så virker han lidt psykotisk. Render og springer ting i luften. Ingen er galt med. Konstant render rundt med en animeret bazooka. Det er som min far, han springer også i luften, men det er lidt mere kemisk end end eksplosioner. Det er slet ikke, hvor jeg er. Kender mig det. Ja, du er hernede og grav. Jeg vil grave den fri her. Hold op, det tager lang tid med. Constant digging. 5 er det ikke. 5 minutter. Det bliver fedt, før folk kan se det. Så. Til de der 2 personer, der ser vores video. Så de kommer til at have det fedt med at sidde og se os grave i 5 minutter. Wow, jeg er ikke engang sikker på, at vi når det, dude. Du, jeg smider nogle bomber, når der er sådan der et halvt noget tilbage. Okay, det gør vi måske lige nu. Du har jo taget hele vejen med dig. Stort set. Wake up! Wake up! You got 30 seconds left. No excuses, blockhead. Har vi den. Ja, det tror jeg. Er du klar? Skal se. Er der nogen steder, vi mangler? Ulyse oven. Der er en. Der er også noget hele vejen henover. Jeg er på vej derom. Så. Omtager. En, der har bygget ud på det. Væk med det lort. Ja, virkelig. Ja, der ryger et... Idiot. Nå. Okay, hvad... Har vi ikke det hele fri jeg nu? tror, der er noget herover. Jeg har smidt en bombe på det, så når den går af, så burde det løsne så. Come on! Slip it, blockhead. Jeg er lidt i tvivl om, hvad vi mangler. Jeg siger lige, at jeg har plantet en bombe på noget af det, så jeg tror muligvis det er det. Der. Jeg har fundet... Wow, okay. Altså, jeg havde en bombe på det. Der er en nede under vores base, jeg går efter ham. Jeg er på vej over til dem. Jeg dræbte ham, det var en ninja. Han er død. Nice. I think, therefore I am. Nå, jeg nåede ind og smide min mortar. Det er altid en god start. Så bare Det lidt er med over. mange turrets derovre. I'm digging a hole big enough for all you maggots. Check it. You're Jeg har råd til et shitload flere mortars. Surrender. Ja, op og smid dem så. Hit me.
Og ninjaen er pissesur. Han dræbte mig. Sådan der. Super ninja. Small pain. The gears are grinding. Sjask. En. My sack just got refilled. Og man det bruger en Toretto til at... 3, så er jeg på 7. My freaking hard hat. 8. Nu har jeg 8 stykker. Så er der en død i en skadet ninja. I am Cogwheel. Special ability. Wake up! You get hit! The name is Cogwheel. Men... Jeg er så træt af det der poison der. Hit enemy. Why did you Det er også stærkt. Cogwheel? Jeg skal lige ud og fjerne noget mere af den bro der, sådan at, den ikke, at de ikke kan hoppe over. Their cube is under attack! Nej, han røg sgu noget. Minigun should do it. Try to be. I must hit you. Clockwork volley ability. Og blandet bombe ud i broen. Jeg vil nok ikke gå den der til dig. Hvis du havde plan om det. Nej, det har jeg ikke. Jeg er suicide igen for smidt mit mortar afsted. Jeg fandt en mine med mine fødder. Fandt du en mine med dine fødder? Ja. Det er nok. Ja, det er godt arbejde lige der. Broen er også I næsten don't væk. blame you. Jamen, jeg har lige smidt en bombe på den, så det giver meget god mening. Den bare være næsten væk, lad os sige det samme så. Den er meget næsten væk. Is really important to us. Please hold. You are my new Nej, det leger zone også. Ja. Ikke meget længere, men sådan der. affirmative Break main. action. Supply drop T-minus 60 seconds! Kan man det? Det kan jeg godt. Hvis man står oven på hegnen, så kan man lige præcis komme hen. Jeg kan ikke. Det går så langsomt. Fordi du er så tyk. Hit enemy. Har jeg ikke lige dræbt dig? We must special ability functional. Det er ikke fordi hun skader meget, men det er mere fordi det er irriterende, at der er det der poison over det Ja, hele. præcis. Jeg smidt et spawn point over det. T-minus 30 seconds! Fedt nok, men jeg er så lige spawn, desværre. Move with it! Come on! Step up the game! Come on, work with me! They call me Cogwheel. Let's grind gears together. De har der en bro over mod. Hvis du dør, så... du har selvfølgelig spawn point der. You're lucky! We got a supply drop there! Supply drop in the air! Work with me! Their cube is under attack! Mit mortar ramt. Nej, det er. Nej, det kommer der. Bonus! Your team scooped up that supply drop! Party on, blockheads! Restart. Wow, jeg glemte. Jeg havde placeret mit spawn point, men jeg glemte at spawn på det. Træls. Så kan du til gengæld tage den bro, der jeg snakkede om. De har lavet en over mod vores base. Jeg har fjernet den side, der er på deres side. Så skal du bare lige sådan slå den en gang. Den del der er på... Jeg er lidt i tvivl om, hvor fanden... Og der. Quality Yes, du er ikke i tvivl, når du ser den. De er immortal, de der blocks der, sådan der. Ja. Stod begge to bare og kørt på dem. Er de stærkere mod eksplosive? Jeg har en idé om det. enemy. Affirmative action. De er også snart ikke nogen base tilbage, de der. Modstandere. Hit special ability motion. Hit affirmative. Seriøst, de der healing stations der.
er værst! Det ved du ikke. Han slog mig ihjel. Der er friendly fire her på. Jamen, jeg tror godt, det er med eksklusive ting. For jeg tror, han nakkede mig med... Cogwheel in a corner. Jeg ved sgu snart ikke, hvad han nakkede mig med. Op. Satans. Oh shit. Tårn kan ikke ramme mig herfra. Ja, det er fint. Finish that cube. Vi er begge to sådan. Intet liv. Kommer lige over til øjnene. Kommer mortar nu. Det håber jeg ikke. Jo, det er vi begge to. Det kommer. Jeg har hoppet. Incoming! Hvad jeg kan få hylden, eller du død? Nej, det kunne jeg ikke. Nu har han fjernet den. Nu skulle han have fjernet Nej, den. så skulle jeg sgu være blevet derude. Han nåede at fjerne den. Fra lort. De er ellers stærke, de der bomber. Nej, det har fjernet spawnpointet, har de ikke? Godt til sådan noget. Is not on my ready. Vi er oppe og lave den nyt. Program to please. Der er også en ninja på vores skov. Eat my minigun. Flabet. Der er den. Der er også en bombe, har du den? Jeg ved ikke, om det hjælper, at jeg skyder på. Nå, det gør det. Vil det sige, at vi også kan skade vores egen cube? Den siger i hvert fald... Ja, der er med at skyde på den, når man rammer den. Men, åh gud. Newsflash! We have a cube under attack. It's theirs. Special ability ready. Cheer. For pokker de det venter meget. Jeg var lige ved at komme til at bande der. Det var tæt på. Ja, det var så. Fuck det lort. Det må vi gerne. Det er ikke et børneshow, det her. Selv været et børneshow, kan du. Hooray. Jeg synes, det er sødt, de prøver at blive med at grave sig ind. Wheel cannon. Authorized enemy. Show enemy. Evil laugh. Evil laugh. Har man spillet for meget Counter-Strike, når jeg prøver at swap sådan ligesom med en AVP? Sådan for at jeg skal skyde hurtigere med rocket launcher. Lidt. Der var en mine. Jeg troede, du var... jeg troede, du var en radar, jeg kunne nå at smadre, så var det en mine, jeg hoppede ned i stedet for. Det er ikke helt det samme. Nej. Det er det godt nok ikke. Det bliver heller ikke 10 minutters game, det her. Nej, det gør det ikke. What's going on down there? Nej. Fly drop and get this game back on Never track. surrender. Never surrender. Nu din lorte ninja. Stå stille. Ja, enten det eller ikke. Wow, Christ. Og han døde ikke engang. Rock 'em block, people. We're engaged in that cube. Sarge, han er sådan lidt fjollet, sådan, når han, hvad det hedder. Han er lidt fjollet. Det er et forkert ord at bruge om en, der springer ting i luften. Nej, det var fordi, at når han ikke har mere ammo til sin rocket launcher, så siger han, at han er ved at løbe tør. I'm running out of ammo, fjollen. Nej, du har ikke mere. Du er løbet tør. Du er løbet tør. Det er ikke en advarsel om, man skal finde mere. Det er sådan, nu er der ikke mere, jeg kan springe i luften. I can't get no. Altså lige en snipe-off med deres Naito. Er du det? Ja. Hvordan? Ingen, der kom en ninja i mellemtiden. Jeg vil sige, jeg stod bedst i fighten. Men jeg døde så til ninjaen. My name is. Jeg ved ikke, om det tæller. My name is. Combat was not known. Hazardous motion. Ouch. Det var godt lavet til, at det kunne gå ind i et halvlangt game, det her. Yep. Og jeg fik fjernet deres bro. Fornemt. Fornemt. Der er garanteret en joke om en for et eller andet sted inde, eller? Højst sandsynligt. Cogwheel,
Restart. Kok. For. Jo, den er der. Den er Ja, der. den er god. Jeg skal bare lige tænke lidt over den. We will rise. We will destroy enemy. You have been Vælter rundt den der. Stop det lort. affirmative Ja, small hand. rocket launcher. Som at det var sådan et svar på spørgsmål. Rocket launchers altid svaret på spørgsmål. Ligegyldigt hvad spørgsmålet er. Hazardous motion. Jeg er ret sikker på, at deres tårn sidder plukket på deres egen cube. Og det er en af vores teammates, som der blev dræbt af vores egen ninja. Jeg synes, det er også sådan, hey, jeg fik cuben, selvom jeg var død. That cube, baby. I like my oil. Shaken, not stirred. Elsker Cock Will. I like my oil. Shaken, not stirred. Hey, baby. Så Selvfølgelig skal han have det. That cube. kommer lige et spawn point her. Gå nu væk, Elias, der er ikke nogen, der kan lide dig. Udover Lukas. Hvor længe er den der sky, der ved du det? For lang tid. Jeg vil gerne ind og have det healing der. Okay, nu bliver jeg så ramt af det alligevel. Ej, det er måske hvis man sprinter ud, så er det godt være, det ikke betale sig. Hit the enemy. Suck my sensors. I hit the enemy. Nu er det en lorte ninja. Ouch! Here's another 5 minutes you've got me into. Vent lidt, jeg var ved at springe vores egen kort. Jeg skulle lige så sige, du står det forkerte sted, dude. Reboot. Nej, det er fint. Det kan være, så jeg dør af forhold damage så. Jamen det er det i hvert fald. Jeg troede vildt, at jeg var i deres side. Jeg var sådan, hvorfor er der ikke nogen, der angriber mig? I think. Det er godt game. Jeg undrer mig også over, at der var noget tilbage. Der er base, der var sådan næsten ikke eksisterende. Exclamation. Engine destroyed. Oj, bag dig, ninja, han har en clear spawn point. Det var der. Og det er ham, jeg stak af fra. Men der var det fjollet at tage spawn pointet. Eller løbe hen nu. That's the sound of that cube getting backed up bad. Jeg meget godt lide ham med kommentatoren der. That's the sound of the cube getting smashed up bad. Nu løber jeg ned mod vores base igen. Det der spawn point, det forvirrer mig. Af en eller anden måde. Der kan jeg sgu ikke komme. Jeg har ikke nogen ninja. 101. Hånd. Jeg har en plan. Den involverer bomber. Ja, ligesom så mange andre planer. Ja, det kommer også til at gå i stykker, det der. Ja, det er fint. Mortar kommer nu. Yep. What is going on down there? Nu bliver vi ramt, gør vi ikke? Wow, jeg har kun 4 mortars tilbage. Back on track. Røg bomben mig. Check it. Your team are attacking that cube. Hit enemy. Blockbuster took the blockbuster. Jeg siger ikke, at jeg har plantet en ekstra bombe, men den skal nok ikke komme herover. Så. Og heller ikke den side der også. For helvede. Jeg gav mig ned. Kom herned, det er hyggeligt. Et moderbad. Han var færdig. Det var så vores eget hold. Øj, der er en til. Move the cube, bro. Der er skjult der nu. Jeg var der. Jeg røg ud over. Det der sprint jump der, det skal man godt nok lige vende sig til. Skal man. Systems. Special ability ready. Og det er en af dem, der løb forbi mig. Jeg ved ikke lige, det var deres Tony her. Jeg var slet ikke interesseret i at løje her. Hallo. Nope. Jeg laver lige en spawn point til os her. Det var her med det samme. Yes, der laver jeg til. Så har vi... Og de crasher vores cubes nu. Vi skal virkelig ned til på deres, hvis det er. Hvad foregår der her? Er det deres miner? Eller ting?
Come on, work. What are you waiting for? Down. Get it together. Perfekt, man sgu. Fedt nok, jeg spawner om 26 sekunder. Er du allerede nede og save? I like it. Base is under attack. Don't let him take it down. Damn, son! Wake up, your base is taking damage. Der har vi den. Jeg er lidt i tvivl. Vi når det. Kom nu! That base. Your teammates should be on their way. Kom så, kom så, kom så. Your base is under attack. Don't let him take it down. Altså, hvis vi... der er bomber lige over dig, dude. Du skal over på den anden side. Jamen, jeg kan ikke komme ud. Helvedes også, det var tæt på. Ja, vi har 2 bomber, de kommer der. Første. Nu kommer der en til. Focus. Ja, der var en også cube. Beat that, cute boy. Nå, det var close. Ja, det var sådan. Det er det tætteste spil, vi har haft. Ja, det var faktisk. Hold nu op, vi ligger øverst, hvor er vi gode. Gør vi det? Ja, vi gør så. Ja, vi gør det. Wow, ham der den anden. På deres hold, han har gjort det godt. Ja, eller også har alle de andre været dårlige. Ej, han har også en rimelig fin KDA. Ja, det var nok. Det er min, der er ikke så god. Nej, eller ikke. De kalder mig også så dejligt i byen. Nå, jeg smider den nu.